Det var dagens helt, der kom her. Jeg døde godt nok, men jeg kalder Worth it. Jeg kalder Worth it. Han kom med kaffe til os. Det har været en lang kamp. Det har været en lang kamp efter kaffe, det her. Jeg spurgte i nat, om jeg måtte købe kaffe. Det måtte vi ikke. Og siden da har det simpelthen bare været sådan en intens jagt efter kaffe. Og nu lykkedes det. Nu fik vi endelig vores kaffe. Det er fandme dejligt. Det er fandme dejligt, guys. Der har aldrig været nogen bokser, der spiller. Det er helt vildt. Og det gik ikke så godt sidst. Det er noget at dø, end jeg nåede at skyde. Nå, men det nu bliver... Ah, fuck! Jeg fucking hader shotgun! Hvordan er jeg snakker? Mother! Jeg kan ikke snakke. Lort. Jeg hader shotgun. Nå, men så kan vi da give sådan noget. Så den her sang, der er altså sådan en lang utro. Sådan der. Har du næste hjem til mig, ven? Ja, har du. Ja, det skyder sådan bagom os. Hvem skyder med efter mig? Det er ham derovre. Væk med dig! Er der flere? Er der flere, der vil smage, eller hvad? Se der, der løber en der. Hvor er der en bærs? Okay, vent lidt med at gå. Okay, vi skærmer her. Bang! Fuck! Du bliver nummer 5, Louis. Jeg vinder det game her. Prøv at se. 8 kills, gør 24 tilbage. Så jeg har ikke en chance. Han er hoppet ud af bilen. Wow, man! 10 kills, drenge. Nej. Nu skal vi lige... Der var Mosa. Fuck. Så skyder min hjelm af i første skud, hvor han fucking heldig, mand. Ja. Mens jeg er væk, guys, så får jeg så to co-hosts. Og det bliver altså... Agent Linus, der sidder til den ene side. Agent Linus, kig i kameraet. Det er ikke en Linus, der sidder her. Nej. Til den anden side. Ja, rigtig højt musik. Hvad snakker du om? Det er ikke højere end det, i hvert fald. Til den anden side har vi Robo Gaming. Det er ham, der får lov til at spille nu. Jeg går ud og pisser. Og imens jeg gør det, så får I alle sammen lige, I får lige alle sammen 500 snoller for det sidste game her. Men hun har også en bedre aftale, end du har. Hvad med den pige og mig, pige? Martin. Hun hoster os faktisk senere før i dag. Senere i dag? Før i dag. Ja, det gør måske også. Også senere i dag. Hun hoster også senere i dag. Ja, jeg gør det. Var ikke dig, der sad og spilte pizza i går? Ja, det gør lige sgu nok, ikke? Jeg skal lige huske, at jeg har højvarteren her, så hvis jeg skal med... Så lurer jeg også med Pikachu. Det er min kæreste. Så kommer jeg til, at... Det må I nu, fordi nu siger jeg aprikos. Vi skal have tre personer heroppe, som må komme herop. De tre første, der kommer herop og vinker foran webcammet, kan få lov til at vinde en mus. Aprikos. Om foran webcammet står ind. Og så får I altså lov til at spørge dem om nogle ting. Og de personer, der kommer herop og får lov til at... spørge nogle ting. Det er altså dem, der får chancen for at vinde. Nu kommer der nogen løbende. Det er det, der webcam. Vi har tre personer, der hopper væk. Kom herom, drenge. Jeg skal vide, hvad I hedder. Der er en her, der spørger. Hvem synes I er den bedste streamer på Twitch? Og den første, der får lov til at svare, det er altså... det er The Tank. Kom her, så de kan høre dig. De skal kunne høre, hvad du siger. Nightblue 3. Hvad streamer han? LOL. Han streamer LOL. Okay. Robo Gaming. Hvem synes du? Jamen, jeg synes, det er dig.
Du synes det er mig? Ja. Okay, tak. Agen Linus. Hvis jeg skal være ærlig, ja, så er det jo Louis, fordi jeg lige nu ser Louis mest, fordi at han er mega fed streamer, og det er bare cool. Der er masser af smørelse på her. Kan I høre det, drenge? Der er masser af smørelse på her. Men det er altså ikke mig, der bestemmer. Det er ikke mig, der bestemmer. Det er chatten, der kommer til at bestemme. Hvad er meningen med livet? Spørger Ellegaard. 66 om. Det er nogle dybe spørgsmål, Jon. Tjene en masse penge, hvis du lever vildt. Tjene en masse penge og leve vildt. Ja. Ja. Tjene en masse penge og leve vildt til Louis og dø. Og dø til sidst, okay. Agen Linus. 42. Okay, okay. Hvilken maskot har Randers FC? Vi er hestede, vi er hestede, vi er hestede, hestede, hestede. Hvor mange kærester har I haft, er der inde at spørge? Det spørger Tange 37 om. Hvor mange spørgsmål har I haft? Er I kærester? Ikke spørgsmål. Hvor mange kærester har I haft? 4, tror jeg. 4? Var de lækre? Nej, så er det godt, du ikke er sammen med dem her. Du har kærestebreve, ja, ja. To kærester, var de lækre? Ja, ja. Hvorfor vil du kæreste med dem her så? Vi flyttede langt væk fra Horsens. Langdistanceforhold, det er jo egentlig bedre, så vi har flere igen. Nej, okay. Og vi har en stilling. Vi har et slutresultat. Det bliver sådan, at RoboGaming har sluttet så til sidst med 11 stemmer på trods af gode svar. Dernæst kommer The Tank med 15 stemmer, og lige foran ham kommer Agent Linus, der altså har fået 18 stemmer. Drenge, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I gør at komme op med. Agent Linus, du er vandt Linus, og jeg er to andre. Godt, opfør dig ordentligt, Agnes. Nej. Jeg har tændt nummer på telefonen, så jeg kan sige det. Ej, jeg fucker meget op. Det er lidt der nu, vil jeg sige. Du er mig bedst. Hej, guys. Kæft, mand. Louis og mig og Rejle, vi skal spille Rocket League senere. Og Louis, han bliver så dårlig. Og mig og Rejle vil gerne vinde. Er der nu, der har en måde, vi kan få Louis til at blive bedre på hurtigt? Godt lige tænke mig at svare. Du får ikke. Så vil du være fucking nice. Ej, det var det der. Hvad så, Louis? Du er klar over, at det er fucking til at flyde skæg. Jeg synes, det er sjovt, fordi du er skæg. Jeg synes, det er meget sjovt, fordi du er skæg. Så er det rigtig svært, der skal være skæg. Men det er jo egentlig meget passende, så kan man lige parkere sig og sådan noget. Nå, det var noget lort, at vi spiller her. Ja. Jeg tager midten. Jeg tager mig af chatten. Hvad laver du? Hvor dør jeg jo? Fuck! Hvor liv har jeg? Chat, hvor liv har jeg? Fortæl mig det! Er død? Er død? Så. Slap af. Jeg kan ikke... Hvad laver du? Hvad laver du? Jeg skulle...